8 og 13 grader. Nu banker Karen Sikker på hos musiker og producer Nikolaj Nørlund. Det er tid til besøgstid. En gang sagde du, giv mig 5 minutter, så skal jeg skrive et nyt nummer. Hvad nu, hvis jeg tager dig på ordet? Åh, nej, ikke i dag. Nej, men så forstået på den måde, altså. Fordi jeg tror nok, at det, der lå i det, handler om, at for dig er inspiration ikke sådan noget, man går og venter på, daler ned fra himlen. Nej, det er helt korrekt. Der er jo lidt gammeldags, at det er noget, man sætter sig ned, og så arbejder man, så kigger man på de ting, der kommer, og man sætter ligesom sig selv i scene. Man kan sige, man har så alle sine små lejer, og en af mine lejer er så, at jeg skriver ikke løbende. Jeg skriver, når jeg skal, men det er jo så også en leg, hvor jeg leger med mig selv, for det kunne jeg jo godt. Altså. Sådan en slags benspænd? Ja, det kan man godt sige, det må jeg ikke, og reglerne er ligesom mine regler. Er på den måde, at jeg skriver, når jeg skal skrive en plade. Eller har en opgave, hvor jeg skal lave et eller andet. Og så på den måde samler jeg også en masse lyst og en masse energi. Og ikke sådan set, det er ikke sådan, at jeg går og skriver noter eller af den slags ting. Men det er sådan, det bliver sådan min regel med de der ting. For mig fungerer det fint. Mm. Og det giver sådan en sammenhæng i det, man skal skrive, som jeg sætter pris på. På en eller anden måde, så tror jeg også, at det giver, altså som album betragtet, hvis man ser sangene i forhold til hinanden, at det giver mere variation. Sjovt nok, at man skriver det lidt samtidig. Fordi, at hvis man skriver det over en længere periode, så kan man lidt komme til at skrive den samme sang. Sådan, også sådan, at er det, jeg arbejder meget med det som gruppe af sange, og så kommer der så flere og flere til gruppen, og så kan jeg også se, okay, de her 2 sange, det er lidt den samme snak, ikke? Hvorfor kan du bedst lide? Og måske kan du tage noget fra den og komme over, så kan vi lave en sang ud af det. Men man kan mere se, at om det er lidt den samme, de her 2. Fordi det ikke bliver sådan en løbende proces, ja, hvor forandringerne er små fra dag til dag, eller fra uge til uge. Ja. Fordi de er der samtidig, og de hænger, og jeg tager væk, og er i sommerhus og refugier, og hvad kommer jeg nærheden af, og hænger dem op på væggen, og går og spiller på dem samtidig, og sådan noget. Nikolaj Nørlund, i den næste lille times tid skal vi tale om din musik og om noget, der måske har inspireret dig undervejs. Så tak fordi du vil. Jamen, tak fordi jeg måtte komme. Nikolaj Nørlund er lidt af en grand old man på den danske alternative musikscene. Hans solodebut, Navnløs, udkom i 1996 og var baseret på digte af Michael Strunge. Det lyriske og poetiske fylder meget hos Nikolaj Nørlund, hvad enten det er i hans egne tekster, i andres, eller om poesien skal formidles gennem skramlede trommer og en forvrænget guitar. Første singlen, Lille Digt, strøg ind som nummer 1 på det elektriske barometer. Og dermed indledte han et dedikeret forhold til unge lyttere på den anden side af højtalerne med en forkærlighed for melankolsk indie-rock. Solen rammer lydløst taget. Jeg er inde. Året efter fulgte singler som Dreng alene hjemme og 25 år fra hans andet soloalbum Nye optagelser. Nikolaj Nørlund er kendt for at skrive danske tekster og var tidligt med til at slå den nye dansksprogede bølge an, men han synger lige så ofte på engelsk. I starten af 90'erne med bandet Trains and Boats and Planes og i hans overvejende engelsksprogede projekt Rhonda Harris. Her høres han sammen med en tilbagevendende samarbejdspartner, sangerinden Lise Vestintius. Swap him for any other. He doesn't matter. He doesn't matter. Nikolaj Nørlunds vokal er indfølt og kantet, og ikke mindst så må hans musikalske virke betegnes som produktivt. Han er ejer af musikstudiet Sauna Recording Studio og pladeselskabet Auditorium. Og så producerer han plader for blandt andet Jens Unmark fra Love Shop, Mellemblond og Ulige Nummer. Han har stået bag talrige coverindspilninger, blandt andet CD'en
på danske læber med dansk oversat fortolkninger af Leonard Cohens sange og julepladen fra Danske Hjerter, hvor Teitur, Falula og The Kissaway Trail fortolker klassiske julehits. En af Nikolaj Nørlunds store forser er, at han altid formår at opfange musikalsk beslægtede samarbejdspartnere. Hans seneste album, Alt Sammen, lige nu, er blevet til sammen med forsangeren Christian Hjelm fra bandet Figurines. Nikolaj Nørlund er præmieret med både en Steppeulv og en Danish Music Award for sit producertalent, og for nyligt vandt hans seneste skud på stammen, Ulige Nummer, prisen som årets talent til P3 Guld. En af de mange kasketter, Nikolaj Nørlund også tager på, er som underviser på sangskriverlinjen på det rytmiske musikkonservatorium. Dette er blot endnu et vidne på, at han fornyer sig i selskab med såvel nye som erfarne musikalske kræfter og altid holder sig i bevægelse. Lille Nikolaj Nørlund bor med forældre og ret mange brødre, ja. I København, indtil du er 7 år, og så flytter I på landet, ja. ved Sorø på en rigtig bondegård med dyr. Hvad er det for en dreng, vi møder der på skolen i Fuglebjerg? Hvis ret skal være ret, så er vi lige et sving op omkring Fredensborg de første 7 år der. Så hvis vi er 7 år, så er vi Fredensborg. Det er også en gård, kan man sige. Det er en lille trælænget gård, som mine forældre bygger om, og de bygger en lade, sådan at der kommer en stor stue, og så 4 værelser til os 4 sønner, på en lang gang, i hver sin farve. Hvilken farve havde din gang? Jeg havde tapet, men det var grønt. Hvad det er for en dreng? Jamen, det er en glad lille dreng med store tænder og kæmpe stort krøllet hår, som godt lide at spille fodbold, og som ikke går i børnehave og ikke går i børnehaveklasse. Og jeg tænkte faktisk på det for nylig, fordi at den der, hvor folk går i børnehaveklasse, det år, der gik jeg så med de håndværkere, der byggede gården om, og det var så min børnehaveklasse. Du er den mindste. Hvad bliver så din rolle? Altså, nu var vi ret spredt. Vi var min ældste bror 11 år eller end jeg, så der var de 2 første, og så gik der et stykke, så kom der også, og så gik der 4,5, så kom jeg. Og det, man kan sige, at uden at være autoriseret psykolog, er det jo ret traditionelt, det der med, at den yngste, han bliver den kreative. Og det sådan blev det også i mit tilfælde. Så for mig var det altid, ja, det ved jeg ikke, jeg fik en ret tidlig smag for ligesom at vælge outsiderne og holde med underdogsne og en smag for det, der var anderledes, og det, der ikke var med mainstream. Det tror jeg, som før jeg begyndte at høre David Bowie som 8-årig. Og det var der også sådan set ikke, før jeg kom i gymnasiet, og rigtig andre af mine kammerater, der gjorde. Men den idé og den smag og det tilhørsforhold, det tror jeg sådan set har hængt ved. Men det der med, at man som den yngste bliver den kreativ. Altså, det hænger vel også sammen med, at man bliver vel et eller andet sted også tvunget ind i den rolle. Fordi man skal finde en rolle, der ikke er taget i forvejen. Hvis nu at mine ældre brødre havde været skuespillere og malere og keramikere. Så var du blevet civilingeniør. Ja, typisk. Altså, man kan sige, at det er jo ikke bare fordi, at man er den yngste. Det er jo også fordi, at man skal finde sig et sted, og man skal finde sig en plads. Tror jeg. Men altså, hvad ved jeg? Lad os, nu vi er der, spille et eksempel på noget, ja, af det, du hører, da du er de der 7-8 år. Mm. It's a god-awful small affair to the girl with the mousy hair, but her mommy is yelling no, and her daddy has told her to go. But her friend is nowhere to be seen. Now she walks through her sunken dream.
to the seat with the clearest view, and she's hooked to the silver screen. But the film is a saddening bore, for she's lived it 10 times or more. She could spit in the eyes of fools as they ask her to focus on sailors fighting in the dance hall. Take a look at the low man, beating up the wrong guy. Oh man, wonder if you'll ever know who's in the best-selling show. Is there life on Mars? David Bowie fra pladen Hunky Dory, Life on Mars selvfølgelig. Hvad skete der dengang, David Bowie ramte dine ører, hvor du er 7-8 år? Faktisk en ret lille dreng for David Bowie. Ja. Hele mødet med hans verden, og den, når man er sådan fuldstændig uforberedt og ufiltreret tager imod sådan noget musik. Altså, og jeg var sådan relativt god til engelsk, så jeg kunne sådan følge med i noget af det i hvert fald. Og jeg sad og skrev alle de der tekster ned, fordi de var kom ikke med den plade. Så jeg nemlig skrev, og så blev jeg pikket op dem og skrev dem alle sammen ned på sådan noget. Dangles kunne man jo nok erkende. Jeg kan stadigvæk høre nogle af de der fejlhøringer, man laver. Fordi det ikke er alle engelsk ord, man ja, trods alt, og fordi han synger mærkeligt og sådan noget. Men hvad skal man sige, idé, altså nu det her, jeg ved ikke om folk kender det her cover, men i hvert fald cover, der det er der billede eller maleri-agtigt, sådan, i hvert fald et præpareret foto, hvor han har sådan meget langt hår, men, ikke, men på sådan en meget kvindelig måde samlet i siden, og det har sådan et androgynt udtryk, utvetydigt. Og min mor kunne ikke engang forstå, at det var en mand. men hun kunne godt forstå fascinationen. Det ved, for mit vedkommende, så tror jeg bare, at så er det en ekstremt god plade, og meget stærk musik, meget melodisk, og meget, hvad skal man sige, mange forskellige slags lyde, og indgang til det, og stemning, og ord, og instrumenter, og så hans stemme, og sådan noget ting. Det gik rent ind. Så der, for dag så købte jeg et eller andet plade. Det var jo også, det var også ikke bare for dig, men altså, det var jo en helt særlig plade. Ja, ja, helt sikkert. For mig er hele hans værk ekstremt vigtigt. Ikke? Fordi det er ligesom der, hvor man ligesom, for mig, at rock bliver på en eller anden måde bliver modernistisk. Ikke? Det er det selvfølgelig også med Dylan i et eller andet omfang. Men her var det ligesom også i lyden. Ikke? Fordi Dylan er jo stadigvæk meget traditionelt. Man kan sige, at han indførte nogle regler for den måde, man kunne skrive sange på, og hvad for nogle ting sangen skal handle om. Som Bowie selvfølgelig også tager udgangspunkt i, men Bowie han gjorde ligesom hele verden færdig, og så satte han det her myte-agtige, uigennemskuelige persona ovenpå. Og det er det, som jeg i mangel af bedre ord kalder modernistisk. Ikke? Mm. Og der synes jeg, det bliver rigtig interessant, ikke? Er det så? Det siger jeg selvfølgelig ikke som 8-årig. Nej, det er jeg jo godt med på. Men når du alligevel prøver at finde den 8-årige frem, ja. er det sådan en. Men det er jo det, jeg mener med rigtig. Altså når tingene virker, også modernisme, også når tingene er mærkelige, så virker de ikke kun på den, der kan ligesom intellektuelt kan forstå, at nu har jeg lavet det der greb, så virker de på alle folk, ikke? Og det virker stærkere. Eller på mig virker det meget stærkere, når det ikke er fuldstændig naturalistisk, eller når det har et eller andet sving. Og det er faktisk ikke en intellektuel ligesom, vending af, at så skal det virke stærkere. Det gør det bare. Også på en lille dreng? Også på en lille dreng. Mm. Tænkte du så, at det var en verden, du selv ville være i? Altså, være musiker? Ja. Jeg kiggede ind i min storebror, Kermit, han spillede guitar. Han havde en elektrisk guitar i sit skab. Som jeg, når han ikke var hjemme, gik ind og pillede frem og poserede lidt med. Men det var mange år, før jeg kunne spille. Jeg spillede lidt med min anden bror, Lars, som spillede klaver, og vi spillede sådan nogle Cat Stevens-sange, hvor jeg fik lov at synge. Meget ekspressivt.
Så det var det ekspressive, jeg ligesom hævde fat i, før det ligesom var selve musikalsk, musikteknisk, eller hvad man skal kalde det. Jeg begyndte først at spille, da jeg var 13 eller sådan. Jamen lad os følge dig lidt deropad, fordi da dine forældre så bliver skilt, så flytter du selv til København midt i 1. G. Altså der er man jo ikke specielt gammel til at flytte ind i storbyen. Hvad var det for en drivkraft? Der var vi flyttet ned til Fuglebjerg, der boede vi dernede, da mine forældre blev skilt. Og jeg var begyndt på Sorø Akademi. Jeg var lige begyndt i gymnasiet. Det var sådan set op til julen der i 1. G. Og var begyndt at spille meget. Og så gik alting lidt i opløsning, og det kom ret meget bag på mig. Min forældre havde været gift i 27 år på det tidspunkt. Men vi havde en fin jul, hvor jeg tog alle, fik lov til at tage alle instrumenterne, fordi at det jo alligevel var lige meget, og proppe ind i vores dagligstue på gården der. Og så lavede vi faktisk sådan et familieband der i julen, hvor vi så spillede alle fire, med, fordi jeg havde ligesom sanganlæg og trommesæt, og jeg bare proppede ind i min mor, sagde, det er lige meget. Det gør, hvad du vil. Så spillede vi for fuld knald der, alle fire. Så det var ret sjovt. Og så tog jeg så til København. Fordi det var det naturlige, det var alligevel den vej, vi skulle, og det var der, hvor resten boede af familien. Og det var jo som lidt et eller andet sted, som at komme hjem. Jeg begyndte ud på Gentofte Statsskole, og jeg kan huske, at der var så fast loungefest der i februar, efter jeg var startet der. Og der havde man så hyret Sots og Before til at spille. Og det var så... Skal vi lige genopfriske, at Sots var... Sots var så sort sol. Og Before var et legendarisk dansk post-rockband. Så de var ligesom tidens to, inden for den alternative rock, tidens to suverænt hotteste band. Og meget sorte, meget mørke, og alle punksene kom ud inden for København. Og vi stod, jeg var klædt ud, så det føltes sådan lidt sjovt. Men så for mig var det jo en eller anden måde, var det at komme hjem, ikke? Ja, og er I fuld gang med, fordi... Du dropper ud af gymnasiet og tager så senere studentereksamen på studenterkursus. Men man er jo i fuld gang med musikken, bandet Patriot. Ja, ja, der er jeg begyndt at spille. Ja. Og så i gymnasiet lavede jeg så Patriot, som vi kaldte det. Som var mit første orkester der. Og senere igen kommer der også filosofistudier og teaterskole, bliver ikke til noget. Hvornår er det så, at du træffer beslutningen om kun at være musiker? Det tror jeg, det er, når jeg bliver færdig med, og altså det har jeg lige besluttet, da jeg går på journalisterskolen, og der har på det tidspunkt... Som du gør færdig, ja. Der er uddannet journalist. Ja, og i den periode, der laver jeg 3 plader med Trains and Boats and Planes, og vi turnerer og spiller alle mulige steder, USA og England, og der har jeg har orlov i halvandet år, og der lever jeg sådan set også af det, mere eller mindre. Og da jeg så er færdig med Journalisthøjskolen, det er så samtidig med, at jeg også laver min første soloplade på en måde, Rhonda Harris-pladen. Og der ser jeg mig ikke rigtig tilbage på det tidspunkt. Og så har jeg levet af det siden på bedste vis. Bedste jæklervis. Ja, ja. Ja, og Trains and Boats and Plane bliver til 3 plader på 3 år. Det er jo også den tid, altså sproget er engelsk. Og nu skriver du selv. Hvad er din ambition på det her tidspunkt, hvis du husker det? Altså, vi vil jo gerne kombinere sangskrivning og lyd, og det er sådan set det, jeg gerne vil lige sige. Og for os er sproget, og jeg har kun hørt engelsksproget musik op til da, så jeg har ikke rigtig noget dansk sprog. Jeg prøver at skrive et digt, som var virkelig dårligt. Jamen, vi vil gerne spille over det hele, og vi vil gerne have vores musik ud, og... Vi føler os, at vi har vores egen ting kørende, og det havde vi måske også. Det var meget band, og det er en helt anden ting. Ja, og forklar så skiftet, fordi fra at være et band, bliver det til Rhonda Harris, som jo er sammen med andre musikere, men det er mere der er nogen, der kommer og går til lejligheden og til numrene og sådan noget. Ja. Hvad lå der bag det? Var du træt af at være band? Ja, det tror jeg var. Altså, selvom jeg... Jeg var også træt af, måske også træt af, altså jeg var jo i et eller andet omfang bandleader der i orkestret, hvilket var meget naturligt, men jeg var også måske også lidt træt af at skulle slås med den rolle, og skulle ligesom
retfærdiggøre det, retfærdiggøre, at jeg gerne havde nogle gange havde nogle visioner, jeg gerne ville have udført, og bad folk om at gøre en bestemt ting. Det er ligesom nemmere, hvis man ligesom bare får dem ind, fordi så er det det der præmissen, ikke? Derfor kan man stadig godt samarbejde, og det har jeg gjort sådan set lige siden. Men det er bare på en anden præmis. Du vil gerne bestemme selv? Ja. Jeg vil gerne have det sidste ord for, hvad det var, man skulle lave. Mm. Gerne have lov til at føre idéerne ud. Gerne have lov til at få nye idéer løbende og prøve dem af. Og sådan som jeg sådan set stadigvæk arbejder, kan man sige. Og det var sådan relativt... jeg kom på en eller anden måde lidt sent i gang. Den første plade med Trains lavede jeg, der var 25. Og så kom de så også ret hurtigt en om året. Er det sent? Ja, Uli nummer 20, ikke? Som lige har vundet betalt guldprisen, som du har produceret. Ja. Talentprisen her. Ja, det ved jeg ikke. Lidt sent, synes jeg, det måske var. Mm. Men det var sådan, som det var. Og så kan man sige, at så bliver det dansk. Men det jeg vil sige, det var, at så på det tidspunkt, så var jeg jo allerede ligesom 8-29 år, ikke? Og det der med at spille i band, det er sådan en meget contre-le-monde-agtig følelse, som jeg plejer at kalde det. At man ligesom har et fællesskab, som er imod resten, og som man ligesom har sin troskab i forhold til. Og det er ligesom en følelse, som jeg i hvert fald synes, at man i et eller andet omfang vokser fra, og ikke rigtig kan være inde i. Og det synes jeg egentlig er meget naturligt. Især hvis man prøver at sammenligne dem med andre kreative udtryk. Der er ikke sådan bandforfattere, eller bandkunstnere, eller bandfilminstruktører, eller du ved. Der er selvfølgelig folk, der arbejder sammen. Og, I processen. Ja, i processen. Og så arbejder de måske sammen igen, eller har et partnerskab. Men det er alligevel på en anden måde end det her. Og det er også derfor, at de fleste bands ligesom går i opløsning på et eller andet tidspunkt. Fordi at det er svært at finde motivationen inden for det at finde sig til rette i det, når man bliver lidt ældre måske, medmindre man har en stor, ekstremt stor kreativt incitament, eller økonomisk, vil jeg sige, altså, fordi selvfølgelig er det Rolling Stones, ikke? Men hvis, jeg sad lige og tænkte på dem, ja. Ja, men jeg tror også, der er også nogle, det er en forretning, som alle folk er interesseret i, især de implicerede, men der er en grund til, at det lykkes for de færreste, vil jeg så sige. Og for dig betyder det mere selvstændighed med Rhonda Harris, og så bliver det dansk, først med Navnløs, hvor det er Michael Strunges digte. Det er i 96. Ja. Og året efter er det så nye optagelser, som vi skal høre et lille klip af her. Jeg vil som orderlig gerne fortælle, hvem jeg så skønsomt forlade hotellet. Jeg venter, at jeg absolut skal se din hånd på dit hjerte. Det vil jeg hævde, fornærmer min hjerne. Igen og igen og igen og vil du mig mere, så ris det ind i din pande. Ridset i panden fra den plade, der hedder Nye Optagelser i 97, som du vist stadig spiller. Ja, helt klart. Hvad betød det for dig at begynde at bruge de danske ord, dit eget sprog? Ja, det var sgu ret en befrielse et eller andet sted. Det var også fordi... Jeg har altid haft et tæt forhold til sproget, og som sagt, arbejdet som journalist, eller uddannet journalist i hvert fald, og vokset op i et journalisthjem. Og så sproget har altid været ret tæt på for mig. Og så pludselig at finde en måde, og det var et spørgsmål om at finde en måde, hvordan man kunne få kombineret de ting. Og jeg kan huske, at jeg havde den her følelse af, da jeg begyndte at skrive på det. Og i forhold til, hvad jeg sagde før, med at jeg havde skrevet digt og sådan noget, og det ikke rigtig gav nogen mening, eller gav noget specielt, så gjorde det altså, da jeg begyndte at skrive. Og jeg skriver på den måde, at jeg skriver og synger det samtidig.
Og det gjorde jeg, og det var den metode, jeg ligesom kastede mig ud på det tidspunkt, fordi jeg havde lavet Navnløs, hvor at teksterne ligesom var der, så det vil sige, hvis jeg skulle lave en sang, så skulle jeg synge den på en eller anden måde. Det skal altså gennem munden, og det er den måde, jeg skriver på, og det er ligesom, og det er ret essentielt, kan man sige. Og det tror jeg, at det er derfor, at mine ting lyder, som de gør. Jeg skriver aldrig en tekst ned, og så prøver jeg at synge den, vel. For mig er det lidt, at det replikker, det skal fungere i munden. Jeg skal ligesom have et, det skal være et sving i det, det skal være en måde, at det føles godt, og at jeg har en god frasering på det, som jeg synes hænger sammen. Og så skal det selvfølgelig være nogle ord, som jeg synes er interessant. Men det, jeg vil sige, det var, at følelsen var, og tanken var, det kan jeg huske ret tydeligt, jeg tænkte, hold da kæft, nu kan jeg bruge alle de ord, jeg har. Så når du også fortsatte med at skrive på dansk, på et tidspunkt, hvor det jo ikke var specielt ind, altså dansk musik var mest dansk top, hvis jeg ikke husker helt galt. Var det så en beslutning? Eller et tilfælde? Altså, det var jo lidt et tilfælde, ikke? Fordi at det sjove ved det var, at på det tidspunkt, lige der havde jeg lige lavet Rhonda Harris-pladen, og det var strengt taget det mest succesfulde, jeg nogensinde havde lavet. Og fordi det var jo på sin egen mærkelige måde mere succesfuldt end Trains, og det var stadigvæk engelsksproget, og jeg spillede med det i England, og vi forhandlede med American Recordings og Rick Rubin, og jeg skal komme efter dig. Så det var sådan rimelig hæftigt. Og så var det tilfældigt, at jeg fik det her tilbud fra Exlibris om at skulle lave en plade. Og det blev en ret stor plade på det tidspunkt, Navnløs, og det gjorde nye optagelser sådan set også. Og så pludselig var jeg inde i alt det. Og så havde jeg jo en eller anden idé om, at jeg kunne gøre begge dele samtidig. Og det kunne man så ikke rigtigt. Men jamen det er klart, det var jo skide sjovt at lave nye optagelser. Og det var første gang, og den er mega lang og sådan noget. Der var mange ord, der skulle søges. Ja, der var rigtig mange ord. Det der så også skete, men det var selvfølgelig, en ting var, at jeg fandt de ord, jeg fandt ud af, at man kunne gøre det, men jeg fandt så også, at jeg synes, der skete noget helt specielt, når man satte de sange, som jeg så kom til at skrive, og de ord og de billeder og de verdener, sammen med en anden form for musik, end man var vant til at høre det. Høre den kombination, høre sådan noget musik med sådan nogle ord. Det virkede ret kraftigt. Fordi det var ligesom en anden, det var en konstellation, som man ikke rigtig ligesom. Altså der havde været en masse indie rock og en masse dit og dat, og hippie rock og sådan noget. Men ikke det hvor man tog det her greb. De ord med den musik? Nej. Og den følelse, som det afsted kom. Og det kom til verden i den, hvad skal man sige, på den måde, du beskrev før, med at musik og ord kommer samtidig, eller jeg kan også spørge på en anden måde, hvordan bliver en sang til? Jamen, som oftest er det så en halv sang et eller andet sted. I og med, at man finder måske en melodi, og så finder man nogle linjer, som kan inspirere en, siger, okay, men nu er vi i en verden, og nu er vi i en stil i sproget, som hænger sammen, og som har en bestemt vibe, og lige den her linje kan egentlig godt trække en hel sang. Så kan det godt være, at jeg kun har skrevet første vers, og omkvædet, eller sådan noget, men så ved jeg, okay, eller også har jeg kun skrevet en linje, men så har jeg en fornemmelse af, jamen, den skal jeg nok få hjem, fordi jeg ved, hvor den kommer hen. Og så skriver jeg det så færdigt. Og så bliver det mere et skrivearbejde, fordi så har man ligesom skabelonen og den verden og den ramme. Og så kan man så skrive ind i det. Senere, og det ved jeg ikke, om det giver mening. Jeg spørger bare lidt mere. Ja, ja. Så der er sådan en samtidighed i, at de første ord kommer til på samme tid. Altså du synger dem ud. Ja. Så musikken, melodien hentes frem samtidig med, at ordene kommer. Ja. Jeg spiller bare og synger et eller andet. Synger nogle linjer, som falder mig ind. Og så skriver jeg dem måske ned, og så er der et eller andet stadigvæk i melodien, som jeg synes er meget fedt. Og så bliver jeg bare ved, og så skriver jeg på det. Og måske er der så en linje i andet vers. Okay, nå, der var en god linje. Det er også meget vigtigt med at sige ja, og så give sig selv lov til at skrive dårlige linjer, og det er jeg meget bevidst omkring. Og selvom det er pissesvært, og noget af det sværeste, at give sig selv lov til at være dårlig, fordi at man kan ikke vide, hvad der kommer senere. Men helt centralt stadigvæk det her med, at det skal igennem munden hele tiden. Jeg synger dem altid først, og så skriver jeg dem ned. Og nogle gange glemmer jeg at skrive dem ned, og så kommer jeg lidt tilbage. men og det tror jeg også er teknisk er en grund til, at mine ting lyder som de gør.
Jeg vil gerne have, at det ikke skal lyde som, og det var også det, der var min ambition med navnløs, sådan set, men især med de ting, jeg selv skriver. Jeg vil gerne have, at det ikke skal lyde som digte, det bliver sunget op. Det har altid været fuldstændig afgørende for mig, at det ligesom har et schvung, en naturlighed, som man skal lede lidt efter, fordi den ikke kommer så naturligt på dansk. I dit tekstunivers er der jo ofte et jeg og et vi. Men jeg kan jo læse mig til, at du bliver ret irriteret, hvis dit publikum, eller måske især anmelderne, hører teksterne som biografiske, selv når sangene er skrevet ud fra en kvindes synsvinkel. Ja. Er det ikke interessant, hvor meget du selv er til stede i dine sange? Jeg synes det jo ikke. Det er en ting, som der er oppe i tiden, som er sådan fuldstændig forfejlet. Og det gælder ikke kun mine ting, det gælder en masse ting. Eller det gælder en masse kreative værker. Det er som om det vigtigste for folk, det er, hvis man kan ligesom finde en linje over til mellem et værk og så kunstnerens eget liv. At så, okay, så finder man en forståelse af det, eller en forklaring, som gør, at alle folk er mere rolige på en eller anden måde. Og det synes jeg er spild af tid, for det første. Altså sådan en forfladet måde og tilgang til det. Og nu er jeg virkelig godt i gang her. Og gør det også mindre værdigt, synes jeg. Nu handler det igen ikke kun om mig selv, men altså, jeg har set forfattere, ligesom, som har skrevet mega gode romaner, som bliver interviewet, så, hvor de hele tiden siger, hvor passer det så i forhold til dit eget liv? Ikke? Og det er jo fucking lige meget, undskyld mig. Men det er det jo, fordi at det er et kreativt udtryk. Det kan selvfølgelig, at det er klart, at man, når, som kreativ menneske, så bruger man jo fra sit eget liv. Men man bruger også for sine venners, og man bruger også for det, der nu engang hedder ens fantasi. Og det er jo det, der gør, at man er i stand til at skrive de her ting. Ikke? Så hvis det bare var dagbøger, jeg ved ikke, om det er uinteressant i den grund, om man kan sige det, er ikke nødvendigvis. Men det er det jo ikke. Men selvfølgelig har jeg min forklaring på det. Men jeg har det. Jeg synes ikke, jeg har den trang til, at det ligesom skal vide nødvendigvis, hvad skete der i Raymond Carvers liv, lige præcis, da han skrev den novelle der, for at jeg synes, at det er en mega god novelle. Man kan også se det på den måde med, at alle biografier er ligesom kæmpe, kæmpe bestsellers. Og jeg synes bare, at i forhold til at bruge og snakke om, hvad er det, der står i historien, hvad er det, hvordan er det, sangene virker, og hvad er det, fordi... Jeg kan huske, jeg havde den her diskussion allerede med en af mine venner i gymnasiet, hvor vi snakkede om David Bowie på den måde, som unge mennesker gør, og som, hvor vi snakkede om det der med kunstneren og værket. Og så sagde han, hvad nu hvis David Bowie pludselig sagde, at han var nazist? Vil du så have det anderledes med sangene? Og det var jo ret klart, og det vil jeg sådan set give mig ret i stadigvæk, og det betyder jo stadigvæk ikke noget, fordi, okay, man behøver ikke at beskæftige sig mange år med det her, man ved jo godt, at værket, når først værket afsluttes, så eksisterer det ligesom. For sig selv. Ja, ikke? Det er jo den måde, det er jo de vilkår, sangene skal fungere på. Det er, jeg er der jo ikke til at forklare dem hver gang, jeg kan godt gøre det i et interview. Jeg prøver at lade være, fordi jeg synes ikke, det er det, der er pointen med det. Det vigtige er, hvad man som lytter publikum selv får sat i gang. Præcis, og det er den måde. Hvad det er afsendt med. Ja, og hvordan det sådan er lavet. Altså, enten virker det, eller også virker det ikke. Og det er da klart, at der er ting, som handler om mit eget liv, eller som er ting, som jeg har synsvinkler, eller idéer, eller fornemmelser. Men det kan være første, eller anden, eller tredje generation, og det kan være kombineret med alt muligt andet. Det er sådan set lige meget. Der er ingenting, som jeg har været meget ude efter, fordi jeg synes, at jeg har set meget i det. Det er sådan den erindrende sang, som jeg også har et problem med. Jeg prøver ligesom, at det her musik og de her sange skal være horisontale, som jeg kalder det. Er det ligesom, fordi jeg bliver træt af at høre sange om, så var det den sommer, og så var vi så unge, og så var det så fint. Fint nok. men det interesserer mig ikke så meget. Og fordi det er også nemt en grøft, man falder i. Fordi det på en eller anden måde er nemt. Det er sværere ligesom også at sige, hvad er det, der sker nu, og hvad er det, de her mennesker føler lige nu. Så det er min ambition i hvert fald med de der ting. Og for at det kan blive til indtryk, og for at din fantasi kan blive stimuleret, og at der ligesom kommer noget, er man jo også nødt til at putte noget ind ja, det er klart. I sit liv.
Hvis vi skal tale om det der med at få fyldt på og blive inspireret, så kan vi jo... Du læser meget. Paul Auster, mange andre forfattere betyder noget. Måske kan vi spille et lille klip af ham, du lige har nævnt. Nemlig den amerikanske forfatter Raymond Carver, der selv læser her fra begyndelsen af novellen Where I'm Falling From. JP's real name is Joe Penny, but he says I should call him JP. He's about 30 years old, younger than I am. Not much younger, but a little. He's telling me how he decided to go into his line of work, and he wants to use his hands when he talks. But his hands tremble. I mean, they won't keep still. This has never happened to me before, he says. He means the trembling. I tell him I sympathize. I tell him the shakes will idle down. And they will. But it takes time. Et lille klip, som Raymond Carver læser fra tak for det. Novellen Where I'm Falling From. Ja. Du sætter stor pris på Raymond Carver. Mm. Hvordan sætter din læsning, litteraturen, noget i gang hos dig? Sprog og fortællinger og idéer og stemninger. Jeg plejer at sige, at sidestille novellen lidt med sangen. Eller med en sangtekst, eller en rocktekst, eller i hvert fald den måde, jeg ser det på. I og med, at jeg kan godt lide den måde, men at det er sådan en kort, ikke nødvendigvis afsluttet fortælling. Og sådan er hans Carvers ting er meget, synes jeg. Lige i hans tilfælde er det sådan nogle ret krasse billeder og krasse fortællinger. Men altså, jeg sætter ret pris på... eller stor pris på, at når tingene ikke nødvendigvis er fuldstændig afsluttet, at det ikke er en ballade i, hvad skal man sige, i traditionel forstand, og med det mener jeg en afsluttet fortælling, som ligesom har en pointe til slut, og hvor der er en udvikling og så en afslutning. Men det er en fortælling, som er åben, men som giver plads til lytteren på en eller anden måde. Det synes jeg er ret vigtigt. Og også fordi jeg synes, at rockteksten, og det mener jeg meget bredt, har en meget speciel funktion, eller har en meget speciel karakter, eller bør have en meget speciel karakter, i forhold til andre tekster. Og her mener jeg noveller, eller lyrik, eller måske bare generelt læste tekster. Fordi at man skal kunne holde ud og høre den flere gange. Når jeg hører en plade, hvis det er en god plade, så ender jeg måske med at høre den 50 eller 100 gange, ikke? Og der skal det jo helst ikke være sådan, at jeg efter første gang er lidt træt af den. Eller, okay, det vidste jeg godt, fordi jeg ved godt, hvad den slutter med. Eller der er en, der fortæller en joke, og så har man pointen, ikke? Altså, den er jo så ikke så virkelig sjov anden gang. Der må gerne være mange tomme mellemrum, man selv... Ja, sådan foretrækker jeg det i hvert fald. Ja. Men der skal også være noget at arbejde med. Og der skal også være linjer, som man godt kan lide at synge med på. Fordi de er sjove at synge. Og fordi de lyder godt. Og fordi de giver en god fornemmelse at synge. Men på den måde synes jeg, at rockteksten er helt unik. Men det, man så kan få fra at læse andre ting, det er sådan set det samme, som man kan få. Altså, jeg tror, jeg har fået lige så meget fra David Lynch-filmen, som også har det her lidt uforklarlige, og det er uafsluttet, men hvor der bliver kastet mange ting afsted, som er ret klare, og mange billeder afsted, som er ret klare, og meget voldsomme, og ikke voldsomme, og fine, og kontraster, og alt den slags ting, som jeg søger i det, jeg laver. Men man skal jo stadigvæk ligesom dreje det hen, så det fungerer i det univers, man laver. Altså, jeg ser det jo ikke som... Det kan godt være... at der er nogen, der opfatter det meget som, at jeg lægger meget vægt på ordene. Jeg lægger sådan set ikke mere vægt på ordene, end jeg lægger vægt på musikken. Men jeg synes, at det skal fungere. Jeg synes, at det er synd, hvis man ikke bruger ordene, så man ligesom kan lave hele udtrykket stærkere på en måde, som man, så er der ligesom en farve, man ikke bruger. Og så har man jo færre at spille med, kan man sige, hvis ikke man bruger det. Men jeg ser det så meget som sammen med musikken, men ligesom jeg bruger alle mulige effekter og ved, hvordan det virker, når man spiller noget på en bestemt måde, så bruger jeg også teksterne på den måde. Men, og der synes jeg, for eksempel, hvis jeg hører et eller andet musik, som skal være meget stemningsfuld, og der bliver også en, der synger på et eller andet engelsk, men man kan ikke høre, hvad der bliver sunget, så tænker jeg, nå jo, men så bliver det jo mindre, ikke? Fordi hvis jeg ikke påvirker mig med ordene, Så påvirker I mig altså mindre, i mit, synes jeg. Nicolai, står du, hvad jeg mener? Ja, det forstår jeg godt. Du giver mig også stikord. Fordi noget af det her har du i lejlighed til at sige til nogle musikere.
fordi du udover selv at udgive og synge og spille, ja, også er producer, fødselshjælper, har pladeselskab og hjælper andre på vej. Hvis vi skal prøve at gå ind i det univers, hvor kom det fra? For mig var det meget naturligt. Jeg vil godt lige hoppe lidt tilbage faktisk til de der trains år, fordi Trains and Boats and Planes, ja, dit første sådan større orkester. Ja, store, den første pladeudgivende, ja, orkester i hvert fald. Der arbejdede vi med en amerikaner, som hedder Kramer, som producerede de tre plader, som var sådan en amerikansk indie-producer-agtig type, som havde et, og som også havde et lille pladeselskab, og som havde sit eget studie. Ham lærte jeg utrolig meget af, dels ved at lave de plader, men så var det også meget inspirerende, den måde, at han havde sit setup på, og det er jo et setup, som jeg havde et eller andet sted har endt med at kopiere i høj grad. Det synes jeg var skide sjovt. Og det, jeg synes, der er sjovt ved det, eller jeg betragter jo lidt det at producere en plade, eller lidt som at instruere en film. Og hvem vil ikke det? Så, fordi det er jo der, man får lov ligesom at trække i alle tråden, og være den, der samler alting, og hjælper folk på vej, og siger, prøv at gøre sådan og sådan, og har visionen for, hvordan kan vi få det her til at hænge sammen i den sidste ende, så det går til at lyde som en plade, men og som en god plade, og som er interessant, og som dit og dat. Og der er jo utrolig mange ting, det er sådan en kæmpe, kæmpe stort køretøj, man sætter sig op på. Der er alt det der teknik, som jeg synes... Som vi sidder midt i, ja, som er din her, kopi af Kramer Studio, måske. Ja, ja. Et rum med masser af instrumenter, mikrofonstativer og snøre og alt muligt. Ja, utrolig mange ting, som jeg synes er mega interessant. Hele den der nørdede ting, som jeg går meget op i. Og som jeg synes er sjovt, når man kan kombinere det i samme person. En musikalsk idé også, men samtidig med, at man også har en eller anden form for teknisk indsigt, som man kan til at få udført de her ting. Og det kan godt være, at man kan finde bedre teknikere end mig, men til gengæld så ved jeg godt, hvad det hvor er. Hvor det er, det skal hen. Ja, hvor jeg gerne vil hen og sådan nogle ting. Og ja, det synes jeg jo er enormt sjovt. Og så synes jeg også, at det er jo fantastisk, når folk kommer til mig med deres musik og giver mig lov til at arbejde med det. Og der arbejder jeg jo også meget, hvad skal man sige, intuitivt. Jeg siger, hvorfor har I det her stykke med? Det rører mig ikke. Skal vi ikke spille det ud? Så overbevise mig om, hvorfor det skal med. Ellers så klipper vi det ud, og så spiller vi bare videre. Den slags det lyder ting. Lidt rå. Ja, ja, det tror jeg måske også, der er nogen, der synes. og jeg argumenterer altså hårdt for mine synspunkter. Mm. Nikolaj Nørlund, jeg har tænkt, hvis man skulle tage en kollega med til dig, som du sætter pris på, bliver inspireret af. Hvem skulle det så være? Fordi så mange forbilleder ser det heller ikke ud, som om du har sådan i producerverdenen. Men lad os nu alligevel vælge en. Mm. Så kan vi jo bagefter diskutere, om det er et godt valg. Jeg skal lige sige, at undervejs taler han selv. Okay. Og det kan være lidt svært at høre, men jeg skal nok prøve at forklare bagefter, hvad det er, han siger. Spector Sound took a lot of work and creativity, and it was a bitch to get, and it was in my mind. And I told you I used to envy Motown because they could go in and get the same echo there. And so you listen to a Motown record, you can't tell the Supremes from the Four Tops. They had good songs, catchy songs, but the same sound. It would take me days. I'd go in and record for days, never get the same sound, have to throw away thousands of dollars worth of studio time, and Motown would have 10 hits. I have been waiting for you. Det er Phil Spector, den amerikanske producer, der har lavet musik med Beatles, Ike og Tina Turner, Leonard Cohen og mange, mange, mange andre kæmpe store navne. Ja. Det han siger her er, at han var ligesom nødt til at opfinde sin egen lyd, fordi han kunne ikke konkurrere med Motown og den der særlige lyd, som de havde, som han var meget misundelig på. For det ville tage ham alt for mange tusindvis dollars dyr studietid, så han var ligesom nødt til at opfinde sin egen særlige sound dengang. Lige nu sidder han i fængsel for mor. Det er en helt anden historie. Jamen, han er uskyldig. Ja, det vil du vel tro. Hvorfor er han rent musikalsk beundringsværdig?
Ja, det er jo et stort spørgsmål, kan man sige, men og et lille spørgsmål også, fordi det han ændrede lidt musikhistorien, ikke? The Wall of Sound. The Wall of Sound, som man kalder det, hvor han begyndte at bruge de moderne indspillingsteknikker, der var kommet på det tidspunkt, og så arbejdede han bare med kæmpe med den her orkestrale tilgang til popmusik, og lavede små symphonies for the kids, som han kaldte det. Og opfandt band som The Ronettes, vi lige hørte, ja. Be My Baby. Jamen altså, der er jo ligesom to dele af hans virke, som det 60'erne, hvor han lavede alle de her girl groups, og Ronettes, og Be My Baby, og alt det her. Og så 70'erne, hvor han så på en eller anden mærkelig måde blev involveret med Beatles, og endte med at lave George Harrison og John Lennon, nogle af de her ting, og Let It Be. Faktisk gjorde han også færdig, som jeg lyder. Måske deres bedste plader, det ved jeg ikke. Og Leonard Cohen. anden ting, der forbinder jer. Ja, Dio. Desværre fik han aldrig lavet Dylan, og det er mit store. Det ærger mig lidt. Det synes jeg havde været stort. Dels fordi Dylan havde brug for en producer på det tidspunkt, og fordi at kombin, tror jeg, havde været fantastisk. Men sådan skulle det ikke være. Hvor kom jeg fra? Jamen, du spurgte, hvorfor han er værd at beundre. Jamen, man kan bare ikke lade være, synes jeg. Når man kender det her musik, og den måde, han er så radikal, og så ekstrem i sine veje, og sådan, man kan kun elske ham. Man kan sige, i hans tilfælde, så var det jo også, jeg synes også, det var fantastisk, at han ligesom tog den der producerrolle og gjorde den til sådan noget ikonisk, som den ikke havde været på det tidspunkt, og hvor det ligesom handlede mere om ham. Ikke at jeg ligesom har taget den del af det med mig, men jeg synes, det er fantastisk at se i hans tilfælde. Og det var ikke kunstnerne, det handlede om. Det er også et overgreb, selvfølgelig er det det, men at det handlede om ham. Og det synes jeg var da mega sejt. Altså, ligesom hvis en film handler om instruktøren, og ikke handler om skuespilleren, ikke? Altså, som jo måske meget, meget relevant. Men, og hvis vi så går i producer Nicolai Nørlunds univers, altså du producerer musik for en del, også helt nye unge navne, nu nævnte vi lige før Ulige Numre, der lige har vundet en P3-pris, ja. Talentpris. Hvad skal der til, før du har lyst til at gå ind i en udgivelse? Altså, der findes jo mange forskellige levels af involvering, det kan man vel ikke sige, men nogle gange så mixer jeg bare noget, nogle gange så indspiller jeg og mixer noget, nogle gange indspiller jeg og producerer og mixer det, og ender med at udgive det også. Så der er sådan forskellige måder, det kan være på. Grundlæggende set vil jeg gerne arbejde og gerne overleve, og gerne bruge de ting, jeg kan. Og så kan kunstnerne være meget forskellige, og udgivelserne meget forskellige. Ja, men jeg vil altid prøve at gøre mit bedste, og prøve at gøre det så godt inden for det, jeg kan. Mm. Og for det, jeg synes, jeg har at bibringe et bestemt projekt. Og det kan være utrolig meget forskelligt. Eller utrolig forskellige ting, der skal til. Jeg ser meget på hvad det er for en kunstner, jeg arbejder med på det tidspunkt. Hvad er det, jeg kan bibringe med, eller komme med her? Og så går jeg ind der, hvor jeg synes, der er behov for det. Og det kan være sounden, det kan være den måde, bassisten spiller på, det kan være noget ved teksten, det kan være noget med hvordan de synger, det kan være noget med strukturen i sangen, det kan være, hvorfor har I den her sang, lad os lave den her sådan her, fordi vi har lavet den her sådan her, og alle, det kan være så mange forskellige ting. Men jeg synes, det er vigtigt, at man har en, som ved noget om det hele, og det synes jeg, at jeg gør et eller andet sted, og ikke er bange for at have en mening om det, det kan godt være, ikke altid er ret, men jeg tror det. Og det mener jeg, at det er vigtigt, at man gør, ikke? Og når jeg sådan ser ud over det der meget brede musikalske felt, du har, så synes jeg, at der er sådan, det virker som om, der er noget, der er vigtigt for dig. Nu har jeg valgt at kalde det intensitet. Hvad om det handler om dine egne sange, musik, eller det at forløse andres. Mm. Hvis vi skal tale om det, så kan vi jo tage en slags omvej, nemlig via filmen, og spille en bid af en af de instruktører, der betyder rigtig meget for dig. Det er Carl T.H. Dreyer. Anne. Ønsker du mig aldrig død? Ja. Hvorfor skulle jeg det? Først det, at jeg har gjort dig stor uret. Jeg spurgte dig ikke, om du ville være min.
Jeg tog dig. Jeg tog dine unge år. Den uret kan jeg aldrig gøre god igen. Ja, det er sandt. Mine unge år har du taget. Glæden har du taget. Jeg har brændt efter en, jeg kunne elske. Jeg har drømt om et lille barn, som jeg kunne holde i mine arme. Men ikke engang det gav du mig. Du spurgte, om jeg aldrig har ønsket dig død. Jo, det har jeg ønsket 100 af gange. En lille bid fra Vredens Dag, der jo har den aldrende præst her som omdrejningspunkt, som gifter sig med en helt ung kone, og hun bliver forelsket i hans søn. Og det er ikke ret godt. Hvor vi er på en tid med hekseafbrændinger. Ja. Carl T.H. Dreyer og Vredens Dag. Hvad er det ved sådan en gammel filmskaber, der vækker noget hos dig? Jamen, det synes jeg er meget godt ramt. Det er jo intensiteten. Og så er det, hvad skal man sige, at man har en kunstner, som er så stålsat og visionær. Det rammer mig altid. Og så er han jo dansker, kan man sige. Og det synes jeg ikke, man skal underkende. Jeg bliver da meget... selvfølgelig har jeg da en tung forbindelse til amerikansk kultur og engelsk kultur og alting. Men jeg har da også en lokal patriotisk fornemmelse af det. Og det synes jeg er en meget naturlig, meget fin ting. Jeg synes, at jeg er mega stolt af ham. Fordi man kan se, at der er noget dansk i det, men selvfølgelig er der også noget ikke-dansk. Som jo bare er ham, som er meget flot, og som selvfølgelig også fortsætter med Trier, som jeg også synes er fuldstændig fantastisk, og en superstjerne, ja, som jeg er mere stolt af. Og som også godt kan føjes ind under intensitet. Ja, helt klart. Og som jeg synes, på en eller anden måde, så er det lidt så er jeg stolt af Trier på samme måde, som jeg er af Drejer og fodboldlandsholdet, hvis det vinder, og FC København, når de vinder, og du ved. og det er også en del af mig. Altså, man skal hylde de her folk, som har noget andet, og som har noget specielt at give os. Det synes jeg er rigtig vigtigt. Mm. Og det tror jeg er gennemgående i de folk, som jeg ser op til, og som jeg hylder, som sagt. Jeg synes, det er en rigtig fin ting, når man har noget, nogen, som kan noget helt specielt. At det er dem, der får lov. Mere end dem, som kan lave noget, som vi alle sammen har nemt ved at tage til os. Der skal være noget forbilledeligt. Der skal være noget, idoler er vigtige. Ja, det synes jeg. Og der har man måske en tendens til i Danmark, at idoler, de skal helst være i øjenhøjde. De skal helst være sådan, at det kunne jeg sådan set også selv godt have lavet, og derfor synes jeg, det er fedt. Den forbindelse synes jeg er lidt ærgerlig, fordi så mister man lidt dem, som er de utrærede, og er de mærkelige, som i virkeligheden kunne noget helt andet. Der kunne jeg måske godt tænke mig, at vi som nation, som kulturspisende nation, havde mere en tendens til ligesom at ikonisere dem, som kan noget andet, end vi alle sammen kan. Ikke? Det synes jeg er en vigtig ting. Og i det Nikolaj Nørlundske univers, hvad betyder intensiteten der? Jamen, det synes jeg, du har meget godt ramt, eller du har ret i, at det er ret afgørende. Og det er det, som jeg hele tiden søger i de ting. Det er også det, hvis jeg indspiller et band, det er det, jeg kalder, at når det rammer mig, eller ikke rammer mig. Det behøver ikke være den samme feeling. Det kan være euforisk, eller det kan være en hård, intens klump i maven, eller det kan være... lyserødt. Der er mange forskellige ting. Det skal bare være intenst, og det skal bare være præcist. Og så for eksempel, det var jo det, vi arbejdede med at prøve på at ramme med ulige numre. Der ville vi gerne ramme euforien. Ikke? Og det med nogle andre band, som når jeg lavede Steffen Brandt, så var det jo en anden fornemmelse, vi gik efter. Men det skulle stadigvæk være intenst. Hvis det er ligegyldigt, så mister jeg interessen, så keder mig. Og så gider jeg. Nikolaj, man kan jo aldrig helt på forhånd vide, hvad der dukker op næste gang noget udkommer i dit navn. Fordi det har været meget forskelligt. Ja, det er helt klart pointen. Så må man jo spørge fra gang til gang. Hvad er du optaget af nu så?
Jamen, jeg skal til at skrive noget for en, for en anden kunstner, en kvindelig kunstner, hvor vi har lavet en aftale om, at hun skal synge, og jeg skal skrive. Og det tror jeg bliver et nyt take på, hvordan man kan gøre det. Det tror jeg, vi kan ramme, ramme en, et udtryk, som er anderledes for os begge to. Og det glæder mig meget til at se, hvad man kan gøre med mine sange i fremført af en anden. Som er? Men det vil jeg helst ikke komme ind på endnu, fordi vi er så kort i projektet, men... Ja. Men det får vi se. Ja. Og så... Men hun er dygtig. Og intens. Ja. Ja. Og så alligevel, altså selvom man ikke kan sige, at der sådan er, er nogen særlig lige linje fra den ene udgivelse til den næste, når det gælder dig, ja, kan man så alligevel selv i det der felt, hvor det hele tiden handler om at bevæge sig, om at forandre og prøve nye veje, er der så alligevel for dig sådan... et eller andet sted ude, derude på det hvide landkort, noget musik, du ved med dig selv, det vil du? Den er svær, synes jeg. Sådan tænker jeg ikke. Jeg tænker mere på den næste opgave hele tiden. Og så nogle gange, så trækker man sig selvfølgelig lidt tilbage og prøver at sætte det lidt i sammenhæng og prøver at se en linje og sige, nå jo, men der er, jeg har ikke sådan nogen ambition om, at jeg vil gerne lave en symfoni eller... det har jeg ikke. Eller producere Bob Dylan. Jeg vil gerne producere Siv Jørgensen, men det er jeg ikke sikker på, at jeg får lov til. Jeg tænker mere kortsigtet, tror jeg. Og prøver at spille den næste kamp så godt som muligt. Tak skal du have. Værsgo. Musiker og producer Nikolaj Nørlund fortalte i besøgstid. Hans plade fra 1997 nye optagelser er i øvrigt på vej i en genudgivelse, og Nørlund kan opleves i DR's koncerthus til september.